Forventning er nok sådan overordnet set, at vi ser en højere proteinindhold i hvede, og det er super godt til vores grise. Hej med jer. Jamen, så er vi kommet en tur til Svenstrup Gods, og på Svenstrup Gods, der skal vi have en snak med Andreas, som er driftlærer, og vi skal tale lidt omkring det her raps, han har behandlet i efteråret, og så skal vi tale lidt omkring vintersæen, hvor vi også skal anlægge et forsøg. Mit navn, det er Andreas. Jeg er driftlærer her på Svenstrup på andet år. Altså, Svenstrup er jo et Midtjyllands gods, men er jo samtidig en grisegård. Vi driver en stor svinegård med 1.080 søer og er fuldegn producent. Så vi laver også de her, det svinger let, men mellem 36 og 40.000 slagsvin til Danish Crown. Vi driver 1.000 hektar, hvor vi høster de 800 af dem. Resten det er brak og eng. Og markbruget drejer sig egentlig hovedsageligt omkring svineproduktionen og et sundt sædskifte samtidig. Mine tanker omkring biologiske midler er, at for det første er min erfaring ikke ret stor, og min interesse har egentlig hovedsageligt drejet sig om at drive et professionelt og nutidigt landbrug. Og i og med, at biologiske midler er sådan lidt upcoming, så er det ikke noget, jeg har sådan koncentreret mig forfærdeligt meget omkring. Hvilket jo egentlig også afspejler sig i, at jeg kun har sprøjtet de her 10 hektar vixeran ud. Men altså, interessen er der helt sikkert. Vi har været heldige, at vi har haft nogle nedbørsfattige perioder, hvor at vi faktisk har kunne komme ud med noget tidlig gylle på vores raps, hvor at mange af vores naboer ikke har kunne komme ud, fordi vi har været heldige at have rapsen på noget veldrænet jord. Resultater af vixeran har vi ikke kunne, jeg har ikke kunne få øje på dem, og det kan være, at det handler lidt om, at jeg ikke ved, hvad jeg skal kigge efter, men det tror, det handler lige så høj grad om, at der måske ikke er den store sådan synlige effekt af det på nuværende tidspunkt. Forventningen er nok sådan overordnet set, at vi ser en højere proteinindhold i hvede. Og det er super godt til vores gris. Mine overvejelser omkring udbringning af vixeran er jo for det første, at den er ekstremt blandbar. Altså, du kan blande den med, jeg kan blande den med næsten hvilke produkter jeg vil her i raps i efteråret. Min tanke omkring udbringning af vixeran her i vores storskala forsøg med i hvede, det er, at vores Broadway-sprøjtning står lige for døren. Så det vil jo være oplagt at blande den i sammen med noget Broadway og mangan i vores første sprøjtning her i hveden her i foråret. Jamen altså, vores storskala-forsøg i hvede her på Svenstrup vil anlægge i vores, en af vores parademarker, som står flot og ensartet her til foråret. Og det er sådan rimelig ensartet jord. Det skråner lidt opad her, men er ensartet jordtype, og den står også meget flot ensartet her. Så det vil være et ideelt sted at se virkningen af vixeran i hvede her på Svenstrup. Så siger vi tak til Svenstrup Gods og til Andreas for en rigtig spændende dag. Nu kører vi videre til den næste vixeranværft, så følg endelig med.